bare så godt i mit liv. Jeg har ikke noget lys i hele mit hjem. Er der ikke nogen, der kan komme og hjælpe mig eller sådan noget? Hey, du der. Du ser lidt grå ud. Mangler du noget lys i dit liv? Vi kommer fra Lampelands lampeafdeling, og vi har 4 slags forskellige lamper, man kan vælge imellem. Jeg får en idé. Jamen som I kan se, så har jeg ikke rigtig noget lys. Har I nogle forslag til, hvad jeg kan købe eller sådan noget? Data designerlampe, som er velegnet til et stilfuldt hjem. Og så hernede har vi vores udendørslampe, som giver et roligt lys, og den er så kaldet pyramiden. Så har vi herovre vores stuelampe. Den kalder vi for svampen, og den er meget klassisk og meget enkelt. Og så har vi vores lidt mere farverige kålormslampe hernede, som man kan sætte på skrivebordet, når man skal læse lektier og sådan noget. Jeg får en idé. Jeg kan bare købe en af de der lamper, så vil hele mit liv være reddet. Så skal jeg ikke gå og være sur og grå, fordi jeg ikke har noget lys. Det er bare smart. Jamen, hvis du er interesseret, er du velkommen at kigge. Tak. Jamen, jeg synes, de alle sammen ser fine ud. Men der er en, jeg synes, der ser ekstra godt ud, og det er den der. Den kunne jeg godt tænke mig at købe. Hvad koster den? Jamen, det er en meget stilfuld lampe, så omkring 2.000. Jamen, ved du hvad, det er helt i orden. Den vil jeg gerne købe. Perfekt. Lampelands lamper. De lyser dit liv op.